tror, en af de største oplevelser var, da jeg var med dem på Tate Britain i London, og de ligesom rykkede deres Stella Polaris Fest ind med deres liggestol og rykkede ind på museet, og så spillede vi der med Lulu Rouge også blandt andet. Det var fedt. Det var fedt. Der er meget omkring Stella crewet, der er noget familiært over det, folk kender hinanden. Jeg ved, Kalle B. for eksempel, som også er DJ nogle gange, han præsterede at komme 1 minut før tid i London, da han skulle spille. Og det var ikke nogen overraskelse for nogen. Det var bare sådan, jamen, han skal nok komme. Så der er sådan et element af kontrolleret panik bag scenen også, ved Stella-drengene der, det kan jeg ret godt lide.